Lugten og frygt var så tyk i Tower of London, at selv de tøffeste vagterne snudede sig bort 19. maj 1536. Anne Boleyn, dronning af England, knælte på en galge specialbygget for hendes død, og blev den første engelske dronningen, som nogensinde blev henrettet. Men her er noget, de ikke fortæller dig i historietimene. Henrettelsen hendes handlede ikke bare om at eliminere en upraktisk kone. Det var et mesterværk af psykologisk krigføring, som hjemsøgte datteren hendes Elisabeth i de næste 60 årene og ændrede Englands historie for altid. I de næste minutter vil du opdage den systematiske skrækken, som udspilte sig over 17 dage, en skræk, som gik langt ud over sværdet til en fransk bøddel. Dette kommer direkte fra øjenvidneskildringer, inkluderet brev fra konstablen i Tower selv, som afslører detaljer så urovækkende, at de blev undertrykt i århundreder. Forestil dig dette 2. maj 1536. Anne Boleyn ser på en ridderturnering i Greenwich Palace, siddende i den kongelige logen som dronning af England. Hun slipper lommetørklædet sit en traditionel gest af gunst til en ridder nedenfor. Henrik Vetme ser denne uskyldige handlingen og stormer rasende bort. Inden 24 timer bliver Anne arresteret for utroskab, incest og højforræderi. Men her bliver historien virkelig dyster. Henrik havde allerede signet hendes dødsordre, før nogen efterforskning i det hele taget havde begyndt. Den orkestrerede ødelæggelsen af Anne Boleyn begyndte med anklager så oprørende, at selv hendes fjender ikke troede på dem. Thomas Cromwell, Henriks første minister, bygde en sag, som anklagede Anne for at have et forhold til 5 mænd, inkluderet broren hendes George. Tænk på dette et øjeblik, de anklagede hende bogstaveligt talt for incest for at sikre, at hun blev henrettet. Bevisende en hofmusiker ved navn Mark Smeaton, som tilstod at have blivet tortureret på hjulet i 24 timer i stræk. De andre 4 mændene, inkluderet broren hendes, opretholdt sin uskyld selv i møde med deres egne henrettelser. Men vent til du hører, hvordan de forfalskede tidslinjen anklagende hævdede, at Anne havde begået utroskab på specifikke datoer. Datoer, der kongelige optegnelser viser, at hun befandt sig på helt andre steder. Maj 1530 skulle hun angiveligt have begået utroskab i Greenwich, men hofdokumenter viser, at hun faktisk var i Richmond Palace over 16 km unna. De brydede sig ikke engang om at gøre løgnene troværdige, fordi de vidste, at det ikke spilte nogen rolle. Dommen var bestemt før retssagen i det hele taget begyndte. Den kejserlige ambassadøren Eustace Chapuis, som hatede Anne med lidenskab, skrev til og med til kejser Karl Vedo og sagde, at anklagene var baseret på antagelser og indikationer uden gyldige bevis eller tilståelser. Når selv din værste fjende indrømmer, at du blev lurt, ved du, at noget er alvorligt galt. Men her er den virkelig uhyggelige delen, de fleste ikke kender til. Henrik Erde handlede ikke i blindt raseri. Dette var en kalkuleret og metodisk ødelæggelse. April, bare 8 dage før Annes arrestation, signede Henrik en ordre, som gav Cromwell ubegrænsede fuldmagter til at efterforske og retsforfølge hvem som helst ved hoffet. Cromwell skrøt senere af, at han var autoriseret og instrueret af kongen til at forfølge og fuldføre processen mod dronningen. Dette var hans nøjagtige ord: fuldføre, ikke efterforske, ikke fastslå skyld eller uskyld, men afslutte hende. Hvis denne informationen om Tudorine overrasker dig, tryk på abonner-knappen, for jeg afslører hvad, som virkelig skete bag paladsets mure i en hel serie om Tudor-konspirationer. Nå skal jeg fortælle dig om den psykologiske torturen, som begyndte i det øjeblikket Anne kom ind i Tower. De kastede hende ikke i en fangekælder, nej, de gjorde noget mye mere forvrid. De låste hende inde i de samme overdådige rummene, hun havde boet i før kroningen hendes bare 3 år tidligere. Forestil dig at være omgivet af de samme gobelinene, de samme møblerne, de samme udsigtene, der du forberedte dig på at blive dronning nå, mens du forbereder dig på at dø. Sir William Kingston, konstablen i Tower, dokumenterede alt i brev, som har overlevet. Da Anne ankom Tower, spurgte hun: Master Kingston, skal jeg til en fangekælder? Han svarede: nej, fru der skal til indkvarteringen der boede til kroningen deres. På dette tidspunkt skrev Kingston: hun brast ud i en stor latter, som hun har gjort mange gange siden. Det var ikke glæde, det var sindet til en kvinde, som begyndte at bryde sammen under umulig stress. Den psykologiske krigføringen eskalerede med total overvågning. Hvert eneste ord Anne sagde blev registreret. Hun blev tildelt 4 hofdamer, som egentlig var spioner, inkluderet Lady Kingston, konstabelens kone. Disse kvinder rapporterede alt hendes drømmer, hendes bønner, hendes desperate forsøg på at forstå, hvad som skete. Anne gik frem og tilbage i rummene sine, vekslede mellem hysterisk latter og ukontrollerbar gråt. På et tidspunkt sagde hun til Kingston: jeg har hørt, at jeg vil blive anklaget med 3 mænd, og jeg kan ikke sige noget andet end nej, medmindre jeg må åbne kroppen min. Hun tilbød bogstaveligt talt at blive fysisk undersøgt for at bevise sin uskyld, så desperat var hun.
Men den mest grusomme torturen var manipuleringen af håbet. De fortsatte at udsætte henrettelsesdatoen og tvang hende til at forberede se på døden flere gange. Oprindeligt sat til 18. maj udsatte de den til 19. uden forklaring. Anne havde tilbragt hele natten 17. maj med AB forberede sjælen sin tage farvel i tankene. Så kom Dagry og ingenting. Kingston rapporterede, at hun virkede ivrig efter at blive henrettet på det tidspunkt, de havde knust hende så fuldstændig, at døden virkede som en nåde. I løbet af de 17 dage i Tower fortsatte Anne at spørge om sin kære bror George og faren sin. Hun kunne ikke fatte, at også George var i Tower ventende på sin henrettelse, og at faren hendes Thomas Boleyn havde fuldstændig forladt hende for at redde sig selv. Ingen familiemedlemmer prøvede at forsvare hende, ingen venner talte til hendes forsvar. Hun var fuldstændig alene omgivet af fiender og spioner ventende på at dø. Selve retssagen 15. maj var ren teater. Men her er noget, som virkelig vil chokke dig morgenen for Annes retssag, før den i det hele taget begyndte sig Henrik til Jane Seymour, at Anne ville blive dømt den dagen. Han planlagde allerede brylluppet deres, mens kone han stod for retten for livet sit. Juryen var ikke bare partisk, den var systematisk sat sammen af Annes fiender. 27 likemen dømte inkluderet hendes onkel hertugen af Norfolk, som ledede forhandlingerne. Ja, du hørte rigtigt, hendes onkel afsagde hendes dødsdom. Juryen inkluderede Charles Brandon, hertugen af Suffolk, som åbent havde kaldt Anne en skjevoid hore. Den inkluderede Henry Percy Annes tidligere elsker, som havde blivet tvunget til at forlade hende år tidligere. Den inkluderede flere slægtninger af Jane Seymour kvinden, som ville erstatte Anne som dronning bare 11 dage efter henrettelsen. De kunne like gerne have ridset skyldig på retssalens vægger, før hun i det hele taget kom ind. Anne fik ingen juridisk bistand, blev ikke informeret om de specifikke anklagene, før hun stod foran retten, og fik ingen mulighed til at kalde ind vidner til sit forsvar. Anklagemyndigheden fremviste ingen fysiske bevis og kaldte ingen levende vidner. Hele sagen hvilte på skriftlige erklæringer og rygter. Ligevel da hendes onkel bag om dommen erklærte alle 27 ligemænd hende skyldige hver eneste en. Nå, her tager historien en endnu mørkere vending. Henrettelsesmetoden blev en anden form for psykologisk tortur. Brænding var den traditionelle straffen for utroskab og forræderi af en dronning, men Henrik, i det han fremstillede som en nåde, omgjorde straffen til halshugging. Men det var en vri, han insisterede på at hente en speciel bøddel fra Frankrike, en ekspert sværmand fra Calais. Dette betydede yderligere forsinkelser, yderligere psykologisk tortur, mens Anne ventede på, at hendes specialimporterte bøddel skulle ankomme. Hvorfor en fransk bøddel? På overfladen virkede det noget i døden, hvis svært var raskere og renere end ved øks. Men jeg tror, Henrik havde en anden motiv at bruge en fransk bøddel, sendte et budskab og var så uden for engelsk lov så uigenkaldelig, at selv henrettelsen hendes krævede udenlandske hænder. Det var en yderligere ydmygelse, en sidste måde at mærke hende som anden, ikke virkelig engelsk til trods for, at hun var dronning. Morgenen for selve henrettelsen 19. maj afslørte Annes fuldstændige psykologiske transformation. Vidner beskriver hende som næsten æterisk klædt i en grå damaskkjole pyntet med pelshåret samlet under en enkel kappe. Kvinden, som engang havde skinte ved hoffet som en mørk stjerne, var når blæk fattet næsten gennemsigtig. Hun havde gået forbi frygten og trådte ind i en mærkelig tilstand af accept, som forvirrede alle til stede. På galgen holdt Anne en tale, som historikere fortsat diskuterer. Hun roste Henrik som en mild herre og hersker og bær folket om AB for ham. Nogen ser dette som Stockholm-syndrom, andre som et desperat forsøg på at beskytte datteren hendes Elisabeth. Men hør hendes nøjagtige ord: Jeg beder Gud om at frelse kongen, og lad ham regere længe over dere, for en mildere eller mere barmhjertig herre eller prins har det aldrig været, og for mig har han altid været en god, mild og suveræn herre. Sarkasmen er så tyk, at den kunne skæres med det franske sværdet. Men så kom øjeblikket, som hjemsøger mig Anne snude se til sine hofdamer og sagde: Jeg har hørt, at bøddelen er svært dygtig, og jeg har en liten hals. Hun lagde hindene rundt halsen og lå. Det er ikke galgenhumor, det er en kvinde så fuldstændig knust, at hun spøger om sin egen halshugging. Mængden var helt stille. Den franske bøddelen var virkelig dygtig. Mens Anne knelte oprejst på fransk vis ikke bød over en blok, fortsatte hun at se rundt ventende på slaget. Bøddelen havde gemt sværdet sit under halm, mens Anne var distraheret af assistenten, han slog han til med et rent kut. Vidner sagde, at læberne hendes fortsatte at bevæge sig i bøn i flere minutter efter, at hovedet hendes var kappet af. Om det var en genværende bevidsthed eller bare muskelkramper, vil vi aldrig vide, men billedet af Annes læber, som fortsat bevægede sig i bøn efter døden, brændt sig ind i den kollektive hukommelsen til alle til stede.
Her er delen, som virkelig viser grusomheden i det hele. De havde ikke engang forberedt en skikkelig kiste. Annes hofdamer grottene måtte pakke hovedet og kroppen hændes i et hvidt klæde og lægge dem i en gammel pilkiste fundet i våbenhuset i Tower. Den første dronningen af England, som blev henrettet, blev begravet i en boks, ment for våben, kastet i en navnløs grav, i kapellet St. Peter ad Vincula, uden begravelse, uden bønner, uden gravstein, som om hun aldrig havde eksisteret. Men skrækken sluttede ikke med Annes død. Lad Meg fortælle dig, hvad det gjorde med datteren hendes Elizabeth, var 2 år gammel, da moren hendes blev henrettet. I en alder af 8 efter at have set sin stedmor, Catherine Howard, lide samme skæbne på samme sted, erklærte Elizabeth, jeg vil aldrig gifte mig. Hun holdt det løftet resten af livet. Jomfrudronningens afslag på at gifte sig, som definerede hele hendes regeringstid, blev født i skyggen af den galgen. Elizabeth kunne aldrig offentligt anerkende moren sin. Anne var blidt erklært forræder utro. Men i det private bar hun en ring gennem hele sit voksne liv, som indeholdt skjulte portrætter af sig selv og Anne Boleyn placeret ansigt til ansigt. Da ringen til slut blev fjernet fra fingeren efter hendes død, opdagede hoffolkene denne hemmeligheden, hun havde båret i flere 10 år. Hun beholdt også morens tidebønnebok hendes smykker og viste til og med Annes falkevåben i paladsene sine, når hun troede ingen lade mærke til det. Men her er hvad som virkelig afslører den psykologiske skaden Elizabeths forhold til henrettelser selv. I modsætning til faren, som dræbte Edder, for godt befindende i modsætning til søsteren Maria, som brændte hundredvis led Elizabeth over hver dødsordre. Da parlamentet krævede henrettelsen af Maria dronningen af Skotland, udsatte Elizabeth det i måneder. Efter at have signet ordren til slut hævdede hun, at rådgiverne hendes havde lurt hende. Nogle historikere kalder dette politisk teater, men jeg ser en kvinde hjemmesøgt af morens spøgelse livred for at blive demonstreret faren hendes var. Henrettelsen af Anne Boleyn gjorde mere end at fjerne en upraktisk dronning. Den knuste fundamentalt den engelske forståelsen af retfærdighed. Her var beviset på, at loven ikke betydde noget, hvis man misbehagede kongen. Bevis kunne fabrikeres juryer, kunne manipuleres selv det hellige båndet af ægteskab, velsignet af Gud, ifølge deres tro, kunne ødelægges af kongens indfald. Hvis selve dronningen kunne blive udsat for et retsligt mord, hvilket håb havde andre dette præcedenset krævede sit næste offer bare 6 år senere. Catherine Howard Annes unge kusine blev henrettet på samme græsplæne i Tower med like-fabrikkerte anklager. Maskinen for kongelig ødelæggelse, som dræbte Anne Boleyn, havde blivet et velsmurt system på det tidspunktet. Folk kendte manuset arrestation fængsling i Tower, manipuleret jury forhåndsbestemt om henrettelse. Den eneste variablen var metoden Catherine fik øksen i stedet for sværdet. Men jeg har ikke fortalt dig om den værste delen endnu. Husker du Mark Smeaton, musikeren, hvis tilståelser under tortur startede hele dette mareridtet? Han var den eneste af de anklagede mændene, som tilstod, og han var den eneste af vanlig ophav. De 4 adelsmændene, inkluderet George Boleyn, opretholdt sin uskyld til slutten og døde med adelig værdighed. Men Smeaton, han forsvandt i historisk tavshed efter sin tilståelse henrettet uden opstyr familien hans ødelagt navnet hans, for altid knyttet til løgner fremtvunget gennem tortur. De 17 dage i maj 1536 afslørte den sande skrækken ved Tudormagten ikke de offentlige henrettelserne ment skræmme, de var teater, alle forstod det. Den virkelige skrækken var den systematiske perverteringen af retfærdighed, den psykologiske ødelæggelsen af offeret, deltagelsen af familiemedlemmer i det retslige mordet. Annes onkel afsagde hendes dødsdom. Faren hendes løftede ikke en finger for at redde hende. Hele det engelske etablissementet samarbejdede om at dræbe en kvinde, de vidste var uskyldig. Den internationale reaktionen var umiddelbar og skadelig. Franskmændene var så forfærdede, at Lancelot de Carles, sekretæren til deres ambassadør, skrev et digt på 14318 vers om Annes henrettelse inden 2 uger. Henrik var så forstyrret af spredningen af denne beretningen i Europa, at han beordrede sin ambassadør i Paris om at undertrykke det. Selv i en tid med brutal politik blev Europa rystet over, at en konge kunne henrette sin dronning med så åbenbart fabrikkerte anklager. Den spanske ambassadøren Chapuis, til trods for at han hatede Anne, skrev til Karl V, at folk mumlede om processen et diplomatisk sprog for at sige, at alle vidste, det var et mord. Udenlandske hof begyndte at revurdere sin forhold til en konge, som kunne dræbe sin kone så let. Henrettelsen skadede Englands rygte over hele Europa og markerede Henrik Eme som farlig ustabil. Men kanskje det mest uhyggelige aspektet er hastigheden det hele skide med 17 dage fra anklage til henrettelse. 17 dage for at ødelægge en kvinde, som havde været dronning af England, som havde båret kronen, som havde blivet salvet med hellig olie i Westminster Abbey. Hastigheden handlede ikke bare om effektivitet, den var designet for at hindre enhver organiseret forsvar,
Enhver omtanke, ethvert indgreb fra dem, som kunne have hjulpet hende. Moderne historikere har bevist utover enhver tvivl, at Anne var uskyldig, datoene stemmer ikke anklagerne, blev torturet eller tvunget juryen var manipuleret, bevisene var fabrikerede. Selv på den tiden troede ingen egentlig på anklagene, men det var ikke pointet. Pointet var at vise, at Henrik V. Herses vilje var absolut, at ægteskabet ikke betydede noget, at selv dronninger kunne ødelægges, når de blev upraktiske. Henrettelsen af Anne Boleyn står som et af historiens klareste eksempler på retslig mord, men på en forvridet måde skabte det også Englands største monark. Elisabeths legendariske 45-årige regeringstid, hendes sejr over den spanske armadaen, hendes transformation af England til en stormagt, alt blev formet af traumet fra morens død. Jomfrudronningen, som nægtede at gifte sig, som styrte med kalkuleret genialitet, som forvandlede England til et maritimt imperium, blev smidt i skrækken fra 19. maj 1536. Ville hun have blivet en så ekstraordinær hersker uden det barndomstraumet, ville hun have udviklet den ryggraden af stål, den evnen til at overleve i en verden af mandlig magt uden eksemplet med morens ødelæggelse, det vil vi aldrig vide. Men vi ved, dette Annes død skabte akkurat det Henrik Webbe frygtede mest, en datter, som overgik ham på alle måder, som regerede længere mere vellykket, og som blev husket langt mere kærlig end kongen, som dræbte moren hendes. Tower of London står fortsat der selvfølgelig. Turister vandrer gennem de samme rummene, da Anne tilbragte sine sidste dage og tager billeder på Tower Green, der galgen stod. Det er et glasmindesmærke, der nå som lister op alle, som døde på det stedet. Men du kan ikke fange skrækken i en turistattraktion. Du kan ikke formidle den systematiske ødelæggelsen af et menneske, perverteringen af retfærdighed, samarbejdet til et helt system i et retsligt mord. Det, som skete med Anne, kan ske med hvem som helst, når magten bestemmer, at loven ikke tæller, når bevis kan fabrikeres, når juryer kan manipuleres, når dommen er bestemt, før retssagen begynder. Retfærdigheden dør like sikkert som offeret på galgen. Dette er den sande skrækken ved Anne Boleyns henrettelse, ikke bare at en uskyldig kvinde døde, men at en hel nation så det ske og ikke gjorde noget. Hver gang vi accepterer uretfærdighed, fordi det ikke rammer os direkte, hver gang vi ser magten korrumpere retfærdigheden og forbliver tavse, deltager vi i den samme skrækken, som dræbte Anne Boleyn. Hendes spøgelse hjemsøger ikke Tower of London. Det hjemsøger hvert retssal, da dommen går foran bevisende, hvert system, der magt betyder mere end sandhed. Den franske bødedelen blev betalt 23 pund for jobben, sin omtrent 8.000 pund i dagens penge. Det var prisen for at dræbe en dronning af England. Men den virkelige prisen blev betalt av engelsk retfærdighed av hver person, som levde i frygt for kongelig magt, av en liten jente ved navn Elisabeth, som voksede op med at kende morens skæbne. Den prisen betaler England fortsat. Hvis denne skjulte historien om Tudor-skræk har fascineret dig, se næste video, der jeg afslører den mørke sandheden om Henrik Weyermes medicinske tilstand, som drev ham til at dræbe. Du vil opdage, hvordan en ridderturneringsulykke forvandlede Englands skyldne prins til historiens mest berygtede konemorder. Abonner for flere undertrykte historiske sandheder, så ses vi i næste efterforskning.